Det her reelle forløb, som jeg vil høre rigtig mange har været igennem lige efter de er kommet ind fra sygehuset, det har jeg jo aldrig fået. Der gik jo et halvt år før man for alvor fandt ud af, at der var noget galt hos mig i det hele taget. Hele grunden til, at jeg overhovedet kommer til en neuropsykologisk undersøgelse, det er fordi, at jeg var jo nødt til at genindkalde mig selv de 2-3 gange efter, jeg havde været indlagt. Fordi det gjorde neurologisk afdeling ikke af sig selv, så jeg kom der ind. Og første gang, der udtrykte de her problemer her, jeg kunne mærke, at der var et eller andet, der var galt. Jeg havde tendens til det her med at falde i søvn, det blev ikke rigtig bedre, og jeg kom ikke rigtig i gang, og alt det der, ja, men det skal nok komme, gå du hjem igen, og så finder du nok ud af det. Og så måtte jeg så igen melde tilbage et par måneder efter, hvor jeg sagde, at det bliver værre og værre. Jeg falder i søvn hele tiden. Hvis ikke der er nogen, der snakker med mig, så falder jeg bare i søvn.